Og værsgo. Hej og velkommen til min YouTube-kanal. I dag er den 14. december, og jeg har lige åbnet en boosterpakke, hvor der var de her tre kort i. Så, og jeg vil lige sige, at jeg har tre af mine venner med her. Det er Tobias, Zineb og Erik, som står og filmer. Hej. Og så ses vi i morgen, når jeg skal åbne låge nummer 15. Vi ses i morgen. Hej hej.